Der var forresten også kanel i den der kage, der fik meget tidligere i dag. Ja, det kunne jeg godt smage der. Der er faktisk mere. Så har jeg for godt til. Ja, det synes jeg. Skal vi lige have en mere? Det var så Det bare på. Prøv lige nye. Hvad foregår der, mand? Ja. Jeg tror, jeg misforstår. Er der mere vand? Nej, det er vi godt have brugt det hele. Det lugter lige så ringe herovre. Christian, du har rist noget. Ikke lige nu, der. Tillykke med fødselsdagen! Ja, tak. Det er jeg da glad for. Det er så meget. Prøv lige, hallo. Det smager ikke alt for godt, så. Jeg kan ikke blive ved med det.